Hej så alle sammen, velkommen til første video på min gaming kanal. Den her video, den har jeg glædet mig simpelthen så meget til at lave. Og det spil jeg skal spille, det er Agar.io. Og det er faktisk et spil, som jeg synes er sindssygt underholdende faktisk, selvom det er meget simpelt. Som I kan se, så er jeg i level 11, så jeg har spillet det lidt, men det er virkelig fedt. Så jeg glæder mig til at komme i gang. Og hvis jeg dør, så kan jeg sikkert godt blive en lille smule sur. Så det bliver nok sjovt for jer at se på. Men lad os komme i gang. Kim Jong Un. Så frygter alle folk også, fordi at, det er jo ham dernede i Sydkorea, eller hvad fanden han går fra. Så han er sådan lidt frygtindgydende. Så ja. Så folk skal ikke fucke med os. Så er vi simpelthen i gang, og vi skal spise os lidt af de her oste her, så vi kan blive dejligt store. Jeg ved ikke om det er oste, det er i hvert fald det jeg kalder dem for. Hvis man spiser nok, så bliver man jo også fed, så det passer meget godt, ikke? Men det er jo egentlig bare det går ud på. Det er, at jeg skal æde nogle af de her oste her, og så skal jeg simpelthen have en anden spiller. Prøve på det i hvert fald. Og nu skal jeg lige passe på ham der CS2, men han tør ikke komme herinde, fordi så bliver han delt op. Der er nogen vi gæder der. Det er bare at jagte dem. Kom så. Noelia Kadic. Okay, ham skal vi væk fra. Han hedder også Væk i en fart. Ham deroppe, han er lidt for stor. Ham kan vi nok ikke. Hjælp! Okay, han gik væk. Det var heldigt. Han kunne fandme godt lige have slugt os i en mundfuld der. Nå, hvad fanden skal vi tage? Nu kommer der fandme en hund efter mig. Der er en hund efter Kim Jong-un. Simpelthen. Ej, dit fucking svin! Ej, undskyld, det må man ikke sige. Så prøver vi igen. Så er vi mini igen. Det er knap så fedt. Og det er ufedt ved det her spil. Det er, at man simpelthen skal starte forfra, når det er, man dør. Men på en eller anden måde, så er det også fedt, ikke? Fordi så når jeg æder nogle andre, så ved jeg, at så skal de starte forfra. Nu kan det som bare om at få spist en masse oste igen. Så vi er simpelthen på ostejagt. Øj, der er mange oste her, det er lækkert. Nu kommer hotdog deroppe, ham skal vi lige passe lidt på. Poiko, han var lige... Hotdog kommer igen der, vi skal væk. Ja, sådan. Så fik vi lige et, jeg så ikke hvad den hed. Jumbo, skrid, for satan. Tak. Dodge, eller hvad fanden hedder den fede hund der. Nej, gå nu væk med dig, din fede hund. Gå nu væk, for satan. Gå nu væk. Det er fandme nederen det der. Hallo. Det er fandme trist. Hallo, jeg er meget mindre end dig. Find nogen på din egen størrelse. Fail! Fuck, hvor fedt, så failer en kraftedeme. Gå nu. Fede hund. Friend? Ja, jeg vil godt være din friend. Hvis jeg giver dig et V, ikke? Er vi så venner? Så giv mig lige noget tilbage. Ej, det er nederen det der. Prøv at... han skriver friend spørgsmålstegn, så giver han kræfter med noget, så giver han ikke engang noget tilbage. Hallo? Giv mig nu noget. Så giver han ham der! Det var ikke ham, der gav dig! Det var mig! I need a dollar. Shit! Nej! Oh my god! Der er fandme mange, der skal dø. Nu er jeg ved at være træt af, at folk de æder mig. Ved I ikke, hvem jeg er? Jeg er fucking Kim Jong-un. Hold jer væk. Jeg kan få helt Sydkorea efter jer, hvis jeg skal det. Eller Nordkorea, eller hvad fanden det er, jeg reagerer inden. Du må lige holde lidt der væk. Jeg elsker, når det er, at folk de prøver at dele sig op, og så alligevel ikke får mig. At de sådan gør forsøget, og så kommer de op i 2 dele, og så er de alligevel ikke fået en skid ud af det. Og first, hvis du prøver at spise mig lige nu, så er du ikke stor nok, men det gjorde du heldigvis ikke. Det er godt. Bare for at få lidt hævn, så kører vi lige hen over ham. Hjælp! Nej, lad være! Please. Tak. Shit. Der er Cuba deroppe. Jeg er venner med Cuba. Det... Belgien, dit fede svin! Jeg skal aldrig til Belgien igen. Jeg erklærer krig mod Belgien. I har ikke en chance mod Nordkorea eller Sydkorea, eller hvor fanden det er, jeg reagerer!
Jeg kan ikke huske det. Jeg har hukommelsestab. Hold kæft, mand. Det her spil, det er ensformet, men det er stadig sjovt. Jeg skal bare blive så stor, at jeg kan æde nogen. Det er ikke sjovt, når jeg ikke bliver stor, men jeg skal blive så tyk og fed, at jeg bare kan æde alle sammen. Nå, nu skal jeg væk, inden der er nogen, der æder mig. Nu kommer Sydkorea. I holder med mig. Hallo. Jeg er fucking Kim Jong-un, jeres leder, så holder I fandme. Hallo, Sydkorea. Hallo. Det er fandme groft, at I stikker jeres fucking egen hersker i ryggen. Halløj. Sydkorea, for helvede, skrid nu. Jong-un, han er åbenbart meget upopulær. Nu tager vi en meget populær mand i stedet for. Nu tager vi simpelthen Obama. Så hører vi. Han er venner med mange mennesker, så må ikke at Obama, han er lidt mere vældig end Kim Jong-un. Lad os prøve det. Skrid nu for satan med dig. Du er så fucking dope. La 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 la. Ja, Ray. Hold jer væk fra præsident Obama. Hvis du ikke skrider, så bliver det let. Så kan jeg lære det. Der er en gul der, vi kan spise. Kom her. Vi skal bare op på den skide top 10 liste. Så er jeg tilfreds. Så er jeg mildest talt tilfreds. Nej! Hvor er det dårligt, Benjamin Jønsson, for satan! Han er stor. GG. Shit. Hjælp! Obama, vi arbejder sammen. Vi er begge to Obama, så vi arbejder sammen, okay? Er ham der idiot eller sådan noget, han kan ligesom ikke æde mig, når jeg er større end ham. Det var rimelig dumt, ikke? Nu kan jeg æde dig, lille ven. Ja, tak! Det var sjovt. Nu skal jeg bare lige lidt væk, så jeg ikke selv det rimelig langt væk. For alle de der store, fede, tykke dyr der. Nej, du kan godt glemme det, Test. Du kan godt glemme det. Halløj! Glem det, dit fede svin! Hallo! Nej, please lad være. Jeg fodrer dig. Værsgo. Jeg fodrer dig. Please. Nu er jeg fucking Putin. Nu er det ikke for sjov længere, det her. Det er fandme ikke for sjov. Nu er jeg fucking Putin. Og Putin, ham leger man ikke med. Nej, please lad være med at dræbe Putin, ikke? Putin er en god mand. I nogle tilfælde. Ikke særlig mange. Men please. Hold kæft, de er nederen. De hjælper ham. Hold kæft, de er nederen, mand. Ja, du er ikke stor nok, din klamme idiot. Så fuck dog af. Kæft, han er nederen. Ja, tak. Tak, så var der en, der gad hjælpe Putin der. Så er man lige lidt bange, hva'? Hold kæft, det er fedt det her. Så, ja. Så kan du lige hjælpe din ven der. Ja, fedt nok. Jeg har bare lyst til at dræbe ham der nu, men jeg ved ikke, om jeg er stor nok. Det var jeg. Så kan han fandme lære det. Hold kæft, hvor er det fedt. Og nu er vi pisse store. Hvor er det lækkert det her. Hold kæft, hvor er det lækkert. Hvor er det fedt. Det er så fedt, at jeg bare får min fucking hævn over den nar. BOOM! Nu er vi store. Nu ligger vi nummer 7, mand. Det er fedt det her. Det er fedt. Nu er jeg lige pludselig stor, hva'? Så er der ikke nogen, der tør at gøre noget ved mig. Nej. Ham der, han skal fandme dø nu. Det er sjovt, at jeg har været ham, der har magten. Og bare kan tage de andre fjolser ud. Det er fedt. BOOM! Hvor jeg elsker det her. Nu er det mig, der er ham den hedder. Nu er det mig, der bare hedder alle andre. Hvor er det fantastisk. Vi ligger nummer 6, mand. 6. Det bliver ikke bedre. Vi skal bare passe på, at vi ikke løber ind i Awesome eller Goofy eller et eller andet. Fordi så er vi rimelig fucked. Det er så sjovt, så flinke folk lige pludselig bliver imod en, når det er, man lige så bliver lige en lille smule større, så man kan æde dem. Så bliver folk lige pludselig utrolig flinke. Så er jeg fandme stor. Altså ham der grenen, jeg kunne vælge at æde ham, men han hjælper mig jo. Så hvorfor skulle jeg gøre det? Jeg gider ikke hjælpe ham. Det er kun fordi jeg er større end ham, man gider hjælpe mig. Hvis jeg havde været sådan en lille prut, så havde han bare hjælpe mig. Nu er vi fandme store, vi ligger på 4. pladsen. Nu begynder det sgu at blive sjovt det her, det gør. Nu begynder det virkelig at blive grineren.
Og nu kommer der en awesome bro der, han skal fandme dø. Han skal. Sådan der. Ej, det var rimelig dårligt det der. Det var sgu... Det var ikke så godt. Det var knap så heldigt. Ej, vi skal væk! Vi skal væk! Vi skal væk! Der er en stor derom. Nej, Goofy, dit fede svin. Gå nu væk! Gå nu væk! Ej! Vi kommer op på en fucking 3. plads. Det er nice, ikke? Vi kom desværre ikke op på 1. Vi går op på 3. Og så kom fede, klamme Goofy og åd os. Fuck dig, Goofy. Men det var fandme sjovt. Det var det. Og jeg fik taget hævn over en masse fjolser. Nå, nu laver jeg lige mit kamera lidt større. Jeg håber virkelig, at I nød min første gaming video. Jeg synes i hvert fald, det var mega sjovt at lave. Og hvis I også synes, det var sjovt at se på, så husk lige at smide et like, og husk at subscribe, hvis I gerne vil se flere. Jeg kommer til at lave GTA, jeg kommer til at lave Happy Wheels, jeg kommer til at lave mere af det her, hvis I ønsker at se det. Hvis I synes, det var fedt, så kræver det bare lige, at I giver et like, så jeg ved, at I synes, det var fedt. Og så husk endelig at subscribe, hvis I synes om det. Og så ses vi bare i en ny video. Ha' det godt alle sammen. Vi ses.